bare hjemme på poolen, og så så jeg nogle film. Så ja, nu skal jeg tage i bad. Jeg har sådan helt glemt at filme vlogge noget, så vi skal op og have is nu, og vi har spist. Jeg tænker, at jeg vil slutte min vlog for i dag, og så filmer jeg nok eller vlogger om 2 dage eller sådan noget, når vi skal til Østrig, og så skal vi hjem. Så ja. I'm not the type that you like.